en scenograf laver jo det rum, som et skuespil, eller en opera, eller en ballet, eller hvad det nu måtte være, foregår i. Og så laver man også kostymerne som scenograf. Men altså først så får jeg manuskriptet tilsendt, og så læser jeg selvfølgelig det. Og for mig fungerer det ofte sådan, at jeg som regel får en eller anden form for fornemmelse, overordnet idé, ved den første gennemlæsning. Så kan det være, at den idé ikke bliver fuldt udfoldet, men det er sådan, det starter. Så det starter ligesom med gennemlæsningen, og så den første grove kornede idé, man får. Og så taler jeg selvfølgelig med instruktøren, og taler med ham eller hende om, hvad vedkommende mener, at det her stykke handler om. Og så arbejder man så lige så stille hen i en retning, som begge parter kan stå inden for. Jamen altså konkret, så går jeg i gang med at forestille mig farver og teksturer og google billeder på nettet og blive inspireret af, hvad jeg nu finder der. Jeg har været ret glad for at kigge på screenshots fra film af Roy Anderson til den her, for eksempel. Eller Wes Anderson. Så der er måske en lille bit smule rip-off der. Men i hvert fald gå ind i et univers, som er så æstetisk mættet, som de også meget er i deres film. Og det er lidt det, vi har prøvet at jagte her. Men det, som jeg gerne vil, at vi når hen til, er at lave et kontorlandskab, som ikke har en specifik tid i sig. Så det kunne lige så godt være i 70'erne, eller i 90'erne, eller i går. Og så handler det lidt om at finde ud af, hvad for nogle farveskalaer har man så lyst til at sætte sammen. Og der er sådan en god gang 60'er, 70'er farveskaler indover her. Altså noget bejset, mørk bejset træ, og nogle gulvtæpper med farver og mønstre i, og tunge gardiner og den slags. Men der er også hvide patienter, og der er også bærbare computer. Og, så det bliver ligesom et samsurium af mange forskellige tider. Og jeg håber, at det kan være med til at gøre fortællingen mere tegneserieagtig, faktisk. Mindre realistisk, mere tegneserie. Som jeg synes passer meget godt sammen med temaet, fordi temaet er jo, altså det er jo ikke en, det er jo en abstraktion over livet i et kontorlandskab, mere end det er et forsøg på at lave en meget præcis beskrivelse. Kostymerne er farvekoordineret. Så der er for eksempel et rum, som er medarbejdernes kontor, som skal holdes i blå skala. Og så er meningen også, at skuespillerne, der hører til derinde, de fire skuespillere, som spiller medarbejderes kostymer, skal også være i blå skala, blågrå skala. Og så er der sådan en opkøber, som kommer med sin tolk. De har også et tema. Og så er der vores hovedperson, som på en eller anden måde skal stå en lille smule ud. Hvis man skal have syet kostymer, færdige kostymer, så laver man en tegning, som man giver til skræddersalen, og så syr de den tegning, efter man har talt med dem. Man taler tegningerne igennem med skræddersalen, og så går de i gang. Men her skal vi finde de fleste af kostymerne. Så der laver jeg en skitse til, hvordan hver karakter kan se ud, og så mødes jeg med dem på skræddersalen, og så går vi i gang. Så går vi igennem lageret, som er her på teateret, og vi tager i genbrugsbutikker, og vi tager ud i rigtige butikker og køber nye ting, og så sætter vi det lige så langsomt sammen.